Hej. I ved alle sammen, at det der er et meget alvorligt møde om det meget, meget alvorlige teori på den meget, meget sjældne og værdifulde og meget, meget kendte serie ved navn Jeppe og praktikanten. Ja, okay. Du behøver ikke det der. Nå, hej. Du hedder praktikant. Ja. Du vil gerne have jobbet som praktikant. Det ved jeg ikke. Jo, du vil. Vil jeg det? Ja. Har jeg må lyst til? Okay. Se her. Du skal igennem nogle prøver. Vent. Han smitter mig med sin dumskab. Dumhed. Det er virkelig. Hvem er det her? Det er Peter Plys. Jeg ser ikke, om du har ret endnu. Ha! Der fik du lige en mave, hvis der bare til. Hvad står der? Der. Der står torskevaflerne. Torskevaflerne. Ej, det var sjovt. Det er faktisk det, vi skal have i dag. Skal vi torskevafler? Ja, det smager mega godt. Det er en vaffel med torsk og lidt krigsiskrydder. Han smitter mig igen. Nå, næste prøve. Hvem spiller hovedrollen i den her film? Jim Carrey. Der står Jim Carrey. Han er rigtig kendt. Det er navnet på skuespilleren. Gør Mads Mikkelsen. Du er sørgelig. Det er min mor også. Du er stødt. Skal lige studere din nakke. Det er en fod. Hey, ved du hvad? Nej. Jeg har læst Bibelen. Bibelen. Min sangbog. Jeg må se. A, B, C, D, A, B, C, D, det er rigtigt. Og du siger, du har læst den hele? Det er altså en hel side. Jeg elsker Stadig. Han smitter mig Hvor mange prøver er der tilbage? Og der er mange. Der er flere, end du tror. Næste opgave. Du skal prøve at sidde på Jelly her. Men du skal være bedre end mig. Og det er umuligt at være bedre end mig. Du kan også vælge at være lige så god som mig, men det er i hvert fald svært. Igor. Okay, så prøver jeg. Her kommer jeg, Jelly. Jeg håber, du er klar for farmand. Du falder jo. Er det godt nok? Ja, vi er færdige med den her opgave. Videre til næste. Yeah! Okay, næste prøve. Du skal prøve at gribe. Jeg kaster nu. Hvad? Du er håbløs. Virkelig. Okay, praktikant. Næste prøve. Hvad er det? Det bliver hårdt, det bliver svært. Men her kommer det. Du skal være min hest. Hej. Og nu er du klar igen? Eller hvad? Ja. Jamen altså, du har fået en studiekammerat. Han hedder Bob. Han er et... Hvem er Bob? Ham her. Afgnævet zombiehoved. Nå, hej Bob. Hold. Nej, Bob, for fanden. Din lort. Men vi har fundet ud af, at jelly i virkeligheden ikke er en bold, men et metalisoleret rumvæsen, som er kaldet en brandmænd. Godt, der ikke lever sådan nogen normalt på jorden. Brandmænd, jeg hader virkelig jelly brandmænd. Tag jer sammen. I skal kæmpe mod jelly lige bagved dig. Prøv, Bob. Nej. Det lykkedes dig. Hallo, praktikant, du har dræbt ham. Hvad er der? Sandt. Men hvad med Bob? Jeg tror Bob er død. Bob? Jeg havde endelig fundet en til dig.
Jeg pissede på Bob. Altså, så du afmærkede hans territorium? Nej, jeg afmærkede mit territorium på Bob. Men jeg tror faktisk ikke, Jelly er død. Wow. Det bliver en meget, meget seksuel sag. Ja. Men, praktikant, næste prøve. Kan du lave den her lyd? Du er kraftedeme med dårlig. Ja, skrider helvede til. Nej, nej. Min næste mission må være at få fat i ham igen. Praktikant, kom tilbage. Hvis du kommer tilbage, får du 50 kroner. Jeg lavede sjovt, du får 25 øre. 25. Det er endnu mere. Her. Luftpenge. Stærkt. Ja, det er totalt hardcore, trendy fisk. Apropos fisk, har du hørt, at vi skal have torskevafler, hvis du består? Ja, det har jeg jo hørt. Jeg fortalte det under... nej. Nej, jeg er ikke død. Okay. Nå, men sig lige farvel til de andre bitches. Ja, farvel, bitches. Du er god til at udtale det. Jeg skal ud. 2 dage senere, da praktikanten er til optagelsesprøve. Praktikant. Ja. Efter mange overvejelser har jeg overvejet, at du måske er den bedste. Yes! Du var den eneste, der havde læst en hel side fra min sangbog Bibelen. Du var den eneste, som prøvede på at redde Bob. Det lykkedes ikke for nogen. De andre, de døde. Din tær smager af tær. Jeg har lakrids mellem tæerne. Vi ses i morgen på arbejdsdagen. Det gør vi. Vi ses, hestebord. Må jeg sætte mig op på dig? Karaoke! Næste afsnit af Jeppe og praktikanten. Mon Jelly kommer tilbage. Mon den her pingvin kommer med. Eller måske får de ledet Bob op. Ingen ved det med sikkerhed. Det gør jeg heller ikke. Se med i næste afsnit.